Hej alle sammen. Nu er vi lige på vej over på skolen. Vi har haft idrætsdag i dag, og vi har haft fri ret lang tid. Nej, nu kommer Christine i sin grimme jakke. Ja, og vi er lige hjemme hos mig lige nu, men ja, nu går vi lige over på skolen, og så overrasker vi lige drengene over i ungdomsklubben. Så skal vi se, hvad... Det var ikke godt. Så skal vi se, hvad de siger til det. Kom med. Nu på vej, og mit hus er der i baggrunden, som I kan se, og min grimme veninde. Og lige herovre er skolen, så jeg bor sådan ret tæt på skolen. Ja, okay, det er flot. Det er meget flot. Stop. Det er gymnasiet derovre, og det der er mit hus. Og der er der nogle random børn. August! Hej! Inde på skolen. Hej Mads! Nu er der kun få sekunder til, vi ankommer til vores destination. Hej August! Jeg henter dig lidt senere. Christine, kan du ikke gøre det der bagefter? Jeg er nu indenfor. Og vi venter lige på Christine. Hun skulle vist lige snakke med sin fætter. Kommer hun? Er du så klar, Chris? Ja. Det er meget spændende. Jeg tror det der. Den er kvinske skole. Du må holde din kæft. Nej. Hold din kæft. Hold din kæft. Så kommer vi snart ned til drengene. Det er spændende. Biblioteket. Godt nok. Ja, hej. Skal vi lige? Hej. Det ved jeg ikke. Det må I prøve at se. Hej. Vi skal også lige ned i kreativ værksted og lige sige god sommer. Ja. Vi blev lige forsinket lidt af vores lærer. Ja. Nu er vi altså nede på gangen. Og det er meningen, at de skulle være. Så nu får vi at se. Ønsker os held og lykke. Der er helt lukket. Hvor kan de så være? Nej. Nej. De sidder sikkert bare derinde. Okay. Ja, det ser ud som om der er lukket nede i ungdomsklubben. Der er ikke nogen. Vi ringer lige til dem, så ja. Tager den ikke. Vi skal lige derovre på den anden side af skolegården. Oh, word. Vi kan ikke finde dem, drengene fra vores klasse. Ej. Nu tager vi over til kreativ værksted, og så skal Christine lige sige god sommer til dem derovre. Yeah. Nå. Har du noget at sige? Ja, hej. Vi ses over i kreativ værksted. Åben. Hvad? Virker den ikke? Nej, det gør den nærmest aldrig. Så kom solen endelig frem. Det var dejligt.
gas. Vi ser altså ikke lige holdfest. Hvor er solen? Ja. Godt. Så er vi på vej ned til Kreativ Værksted. Så er vi på vej hjem til mig igen. Så er vi på vej hjem til mig igen. Lige derovre. Nu skal vi lige nå på Sofienbergvej, det er det, vi alle sammen er. Nej. Jo. Okay. Nej, ikke det. Ja, så går vi op i trampolinen. Hjemme hos mig. Ui! Ja, okay. Jeg skal lige se, om jeg kan filme mig selv imens. Hej alle sammen. Jeg skal lige se, hvordan det Så kan man overhovedet se er højere op, for ellers kan man ikke se det. Vi undskylder, at videoen ikke rigtig blev, som vi havde regnet med. I fik ikke regnet. Men vi filmer ikke i morgen i skolen, og så skal vi nok få nogle drenge med i den her video. Eller næste video. Så vi ses i morgen. Hej! Lav lidt mega ugly face. Nej. Ikke hvis hele verden skal se det her. Ad. Hvem er det? Hmm.